august måned 25. Renvandstanken her på Isenbade vandværk. Tanken har nogle følere. Vi har her et topstop, et bundstop og en tryktransmitter. Vi har rengjort tankens bund og et meget tyndt slamlag. Der var stort set ingen slam. Vi har ikke fået nogen revner i bunden. Vi kan prøve at tage en tur rundt i tanken, og vi har fortsat i god stand. Og alt er rent og tørt. I det her element her er der etableret et overløb. Så kommer vi til tankens indløb. Overfladen bliver brudt. Begge elementerne er fortsat i fin stand. Så er vi om ved stigen igen, som også er ganske udmærket, galvaniseret. Så kan vi kigge lidt på loftet. Og der er som sagt membran på loftet. Vi har ikke fået nogen afskalninger af beton. Så det betyder jo, at der ikke er nogen ændringer siden sidst. Pænt og rent og tørt loft. Et meget fint anlæg det her. Der er ikke noget som helst at bemærke. Det er bare i orden, Jens, vi slutter her.